Go. Her har vi 4 retvinklede trekanter. Ud af dem, der vil vi finde arealet af den store firkant. Derfor siger vi A plus B gange A plus B og det er lige med A hjemme, fordi det er A gange A, plus B hjemme, fordi det er B gange B, og det er så plus 2 AB, fordi man kan sige A gange A, A gange B, og B gange A, og B gange B. Okay, her har vi jo regnet arealet ud af de 4 retvinklede trekanter. Så vi starter med at sige en halv, fordi det er halvdelen af en firkant, gange med A, der er højden, gange B, der er længden, gange med 4, fordi der er 4 af dem. Og det giver så 2, fordi at halvdelen af 4 det er 2, og så AB. Nu vil vi så finde arealet af den indre firkant, så derfor siger vi C gange C. Lige med C i anden, plus 2 AB, som vi har herfra, for at udregne den store firkants areal. Så skal vi regne, at så skal vi simpelthen det samme, det der 2AB og vores C i anden og 2AB. Så vi siger A i anden plus B i anden plus 2AB er lige C i anden plus 2AB. Så kan vi se, at på begge sider af lighedstegn, der står der 2AB, så de går ud med hinanden. Og det vil sige, at A i anden plus B i anden er lige C i anden. Tag vores læreside. Jeg vil bevise, at vinkel Z her er 90 grader ved at skal vi sige, Z 90 grader ved at sige graden x her, eller vinkel x og vinkel y, og så den rette vinkel i 180, som sådan her. Og det giver 180. Fordi vi skal finde ud af at sætte 90, det er, at vi skal vise, at det, eller for at sætte skal være 90, så kan vi, eller skal vi ikke udregne det, vi har udregnet. Så det giver 180. Men man kan godt se, at den her trekant, det er jo den magen til som den trekant, der er herovre. Så det kunne faktisk godt flytte den trekant herover. Så y, vi har her, den har vi også her. Her. Og men vi har jo lige sagt, at x plus y plus 90, det giver 180. Men nu har vi jo ikke den 90 grader med mere, men vi har stadigvæk y og x, de her to, eller x, y. Så z må jo være plus 90, eller så må det jo x plus y. Så må det jo give et eller andet tal, som ikke vil være. Og så siger vi så plus z, og z skulle gerne være 90 grader, fordi det giver 180 z.